Dag, det er Thomas. Nu skal I bare se, at jeg har lavet en politistation i Lego. Det skal være nede ved havnen. Det her, det er Rødby jo. Og så har jeg lavet kiosken oppe i Rødby. Eller kiosken, der ligger oppe i Rødby. I Lego. Så går vi lige herover. Så har jeg lavet den der nye kiosk, der laver alt muligt. Der kan man også handle, der kan man handle cola, der kan man handle chips, også en kiosk. Der kan man handle alt muligt af kiosk. Det der, så det må være pizzeria, jeg har over på den side. Der er det også. Det er også lavet ud af Lego. Og så det her hotellet i Rødby. Og det er meningen, at jeg har lavet nogle hus, dem der er Lego, og vi så får måske et tog herude, og vi får en hel Lego, det her det er hele Rødby havn, jeg vil lave her i min have. Og så kommer der nogle huse i Lego, og nogle huse i træ, og så kommer der måske et togbane herude.